Hej og velkommen til denne video. Jeg vil gerne sige tak til mine 400 likes på DJ Goys. Og til det vil jeg gerne spise noget. Sådan et lille bitte stykke løg. Og jeg har pillet den af og alt det her, fordi det kunne godt tage sin tid, for jeg er lidt langsom til sådan noget. Og løg, det er ikke min livret. Jeg kan slet ikke lide løg, jeg er allerede ved, fuck det, jeg får tår i øjnene nu. Okay, 3, 2. Min øjne. Det er stærkt. Åh, fuck, mand. Kæft, det er min øjne. Hold kæft, det skal ikke være kok. Jeg er ikke forfærdet. Okay, jeg ved ikke, om man kan se, men jeg er så værd tyde. Ja, hvad vil jeg? Jeg kan simpelthen ikke spise mere, jeg ved det.